Jesper, 3 point i dag. Det må være utrolig forløsende. Ja, det er det da selvfølgelig. Det er det. Kan du prøve at sætte ord på, hvordan du oplevede kampen? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg oplevede et Vejlehold, der egentlig kom ret stærkt ud spillemæssigt og fik en god start. Også fordi jeg synes, vi lavede lidt en stor fejl ved deres første mål. Lad nu det ligge. Altså, der synes jeg, at de dominerer i hvert fald de første 20 minutters tid. Så kommer vi bedre med ind i det og får også scoret på en af vores første muligheder. Det var rigtig fint sat ind. Og så synes jeg egentlig, at den sidste del af første halvleg, synes jeg, vi får overtaget. Og så i anden halvleg, så synes jeg, at vi kommer ud og dominerer stærkt fra start. Jeg tror også, der var lidt mere vind, end man lige kunne fornemme udefra. Og den spillede en rolle, og der fik vi medvind i anden halvleg. Der kom vi ud og trykkede hårdt på. Og indtil 2-1, så synes jeg, vi gør det rigtig godt. Har et fin flow i vores spil og en god dynamik. Men efter 2-1, så er det som om, at vi lige bakker lidt. Og måske så bliver vi lidt for protektionistiske i forhold til vores føring, og spiller for meget bagud, og løber ikke nok fremad. Og så kommer Vejle igen, og har sådan set den bedste periode, de har i anden halvleg. Og så bliver det 2-2, og så heldigvis så kan vi komme igen og trykke på og ende med at tage det sidste stik. Men en god kamp, som jeg opfattede den, og en intens og underholdende affære, må der have været for publikum, ikke? Og det var i hvert fald rigtig intens for os, der stod udenfor.